Hvad gør man, hvis ens bror akut står og mangler en nyre? Flemming Nielsen fra Nordjylland, han var ikke i tvivl, han ville donere en nyre til sin bror, men lægen sagde nej. Du er for tyk, hvis du skal donere en nyre, så skal du smide 55 kilo, og det skal du gøre på rekordtid. Og det gjorde han. Flemming Nielsen, velkommen til. Du smed alle kiloene, og Michael Nielsen, du fik en rask nyre. Var du egentlig klar over, Michael, hvor slemt det stod til med dig? Nej, det var jeg ikke, fordi jeg droppede bare at gå til kontrol på hospitalet, så jeg var ikke klar over, at jeg faktisk bare havde ødelagt min nyre selv, altså ved at bare leve livet som unge gør, og det burde jeg ikke have gjort, når jeg er sukkersyg. Så gik jeg ud på hospitalet, for jeg vidste godt, der var et eller andet galt, og så kunne de jo sige, at min nyre de var helt nede på 16%, og det var ikke godt. Så der skulle ske noget? Ja. Og så tilbyder lillebror så, tag min nyre lige på stedet. Hvordan reagerede du på det? Jamen det er underligt ikke, fordi meningen er jo hele tiden, at den ældre skal passe på den yngre. Og når så sin bror han siger, jeg vil gerne give dig et organ, så må man synge den ekstra gang, ikke? Fordi det er så stort, at du kan slet ikke få det ind i hovedet. Altså det er så voldsomt. Også fordi, at jeg vidste jo godt, at han skulle så skæres i, og det er det værste, man kan komme ud for, synes jeg. At man skal være skyldig, at sin lillebror skal skæres i. Så jeg var både ked af det og enormt glad. Så. Ja. Vi har nogle billeder af dig, Flemming. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvordan du havde det dengang? Jeg havde nok ikke ret godt. Slet ikke med mig selv. Altså udadtil folk, der mødte mig dengang, de ville nok sige, at jeg var altid glad. Ja. Men i bund og grund, så gik jeg bare og skjulte mig. Det gjorde jeg. Og du finder så ud af, at din bror mangler en nyre, og du siger til lægen, tag min. Ja. Og så siger han nej. Ja, jeg var for stor. Og så, altså, de jo stort set ikke hørt tale om mig før, at jeg havde en BMI på 30. Altså en BMI på 30 er jo stadigvæk meget. Ja. Men min der var så på 47. Men altså, du vejede 150 kilo. Kunne du overhovedet overskue at skulle smide 55 kilo? Det tænkte jeg slet ikke over. Det gjorde jeg, altså selvfølgelig er det en stor beslutning at skal tage. Ja. Men altså, når man har sagt A, så må man også sige B. Og jeg havde sagt til Michael, at nu skal han have den her nyre her. Og så kom slaget selvfølgelig, at det så sagde, at jamen, du skal lige tabe dig ned til 95. Så havde jeg lige et job foran mig. Og så gik vi i gang. Ja, men der er jo et eller andet der i dig, der siger, jeg vil gøre det her, fordi jeg gætter på, når man vejer 150 kilo, så er det ikke altid, at man kan stå imod og sige nej. Jo, nu kunne jeg. Jeg har jo prøvet at tabe mig mange gange. Det har alle, der er store. De har prøvet at tabe sig rigtig, rigtig mange gange. Men nu havde jeg bare motivationen. Altså, nu vidste jeg bare, at hvis jeg ikke tabte mig, jamen, så havde jeg udsigten til, at Michael han skulle i dialyse, og vi kunne ikke komme ud og opleve vores fodboldkampe sammen, og vores ishockeykampe, og det har jeg simpelthen ikke lyst til. Jeg ville beholde min bror, som jeg altid har kendt ham, fordi i bund og grund så er det også min bedste kammerat, så vi oplever alle sammen, og så var det bare motivationen nok for mig. Michael, troede du, han ville klare det og kunne tabe sig 55 kilo? Jamen i starten, da han sagde, at han ville gøre det, og det så kom frem, at han skulle tabe sig 55 kilo, jeg tænkte, det er godt nok meget, ikke? Fordi i alle årene, hvis jeg var kommet til at tale med ham om hans vægt, så var han blevet sur med det samme. Og så pludselig, så kunne jeg se i øjnene på ham, der var et eller andet, der havde forandret sig. Og det er da klart, at nogle gange så tænkte man lidt, må han gøre det? Men jeg kunne også se i øjnene på ham, at han ville det. Altså, der var ikke noget at diskutere. Han løb. Og det viste jo så også, at det var rigtigt, ikke? Til sidst. Men hvordan havde du det i den periode med at se din lillebror slide, slæbe og kæmpe for dig? Jamen, man bliver altså, jeg er voldsomt fuld af respekt for ham i dag, altså, fordi det er søskende jo gerne for hinanden. Men min respekt er jo endnu større, end man måske kan forestille sig, fordi at han har gjort det for mig. Og det er noget, man aldrig nogensinde kan glemme. Og hver gang vi er sammen, så tænker jeg nogle gange, har jeg husket at takke ham nok for det her, fordi at respekten er så stor for det, han har gjort. Ja. Så nej, jeg har aldrig tvivlet på, at han vil gøre det. Men var der ikke momenter i alt det her, hvor du tænkte, ej, det er for hårdt, lillebror? Der var, på et tidspunkt var vi ude at løbe, og vi havde det altid skide sjovt, når vi var ude at løbe, ikke? Fordi det bliver man nødt til. Man bliver nødt til at have humor ind i sygdommen, eller så dur det bare ikke. Og jeg havde bare set ham gå igennem den ene prøve efter den anden på hospitalet, og han fik ting op igennem lysken, og han skulle have ting kigget på hjertet, han skulle det ene og det andet frem og tilbage. Og det er virkelig hårdt at se sin bror gå igennem alle de ting på grund af mig og for mig.
Og så løb vi, og så aftalte vi, nu spurgte vi ned herned til målstregen. Og så lige da jeg kommer til at kigge tilbage på ham, så falder han. Lige så lang han er stadigvæk noget stor på det tidspunkt. Og slår tænder ud og slår til blod i hovedet. Og så rejser han sig op og går ind, og næste dag, så han skulle i gang igen med at tabe sig for min skyld. Ikke? Og på det tidspunkt, der var min hjerne fuldstændig ved at stå af, fordi det er svært at forklare, hvordan det føles, at et menneske vil gøre så meget for en, og så pludselig oven i prøverne falder og slår sig så voldsomt. Og så rejser de sig igen og så siger, vi fortsætter. Det er meget voldsomt. Føler du, at du har reddet din storebrors liv? Altså, jeg føler, at vi har reddet hinanden. Altså forstå på den måde, at hvis Michael ikke var blevet syg, så er jeg nok ikke gået i gang med den kur her. Det er jeg ret sikker på. Ja. Fordi at, som sagt, jeg har prøvet det her mange gange. Alle store mennesker har prøvet at tabe sig, og alle store mennesker har også givet op igen. Altså, men hvis Michael ikke var gået ind og blevet syg, så er jeg nok siddet her, så ikke siddet her, men så er jeg nok bare 160 kilo i stedet for. Det er jeg ret sikker på. I blev opereret for et år siden. Hvad frygtede I allermest? Jamen, altså, min store frygt var selvfølgelig, at nyren den ikke virker. Ja. Det må jeg sige, at vågne op, og så bare... altså, jeg kommer ned fra opvågningen, og jeg ser, at pladsen ved siden af ham, den er tom. Det var simpelthen hårdt for mig. Så det eneste, jeg skulle vide, det var, at Michael havde det godt, og så skulle jeg have ham ned, og så skulle jeg vide, at nu fungerer nyren. Ja. Men det får jeg først at vide onsdag. Omkring onsdag mener jeg, det var, at begyndte at sige, at den fungerer godt, det ser godt ud, prøverne er gode. Så begyndte jeg at have det godt igen. Og hvornår ved du så for alvor, at der er liv i brormanden? Det ved jeg, da han bliver kørt ind på stuen efter opvågningen, hvor han synger en OB-sang til mig. Det var simpelthen fantastisk for mig. Så viste jeg, okay, nu har jeg ham tilbage. Det var godt. Jamen, jeg vidste godt, at da jeg vågnede op på opvågningen, der kunne jeg mærke, at der var et eller andet anderledes, og der var noget godt. Og jeg kunne godt mærke indvendigt, at den var gået i gang med nyren, fordi den var gået i gang med at rense mig. Men jeg vidste også, at når jeg kom ned, hvor Flemming var jo kørt ned allerede, at de andre, der sad dernede, de ville være enormt nervøse. Altså, jeg havde ikke ret mange kræfter. Så tænkte jeg, at det skal være løgn. Så tog jeg de sidste kræfter, jeg havde, og så sang jeg en OB-sang på vej derned, så at de i det mindste faldt til ro. Og så morfinen slog mig fuldstændig ud. Altså. I er kæmpe OB-fans. Vi har et billede af jer fra hospitalet, hvor I ligger op til Manchester United, skal spille mod OB. Hvordan var det? Hvordan husker I den kamp? Jeg vil sige, der er nogle momenter i kampen, som jeg i hvert fald ikke husker op mig efter. Jeg gik ud som lys. Altså, vi blev indlagt mandag. Tirsdag blev vi opereret, og den 10. december om onsdagen, der spiller OB-kampen mod United. Der var vi rimelig meget på morfin, for at sige mildt. Og der gik jeg altså ud som lys efter, at United de kom foran 1-0. Så var jeg lidt ude, så da de kom foran, da de udlignede til 1-1, så jublede Michael så mig, at så var jeg vågen igen. I har det godt i dag? Ja, det har vi. OB skal spille mod Manchester City. Ja. Jeg har snakket med Lynge Jacobsen fra OB, og de har inviteret jer 2 til et arrangement inden kampen, og så vil OB også invitere jer med til kampen som særlig gæst. Okay. Så god kamp, og fantastisk godt gået af jer begge 2. Tak for besøget, og kom godt hjem. Tak skal du have.